Velkommen til Odense Min By. I den her udgave skal det handle om musik, men på ret forskellige måder. Og vi starter hos fortælleren Jens Peter Madsen, der sammen med troubaduren Palle Krabbe har skabt forestillingen Fræ på jord, som de selv beskriver som ægte fynsk lethed, men også et aktuelt indspark i en meget tung og alvorlig situation med krig i Europa. Ja, fredelig mand, jeg ville ønske, at alle krige var slut. Den onde fyrste blev rasende. Ja, jeg går. Han ville ikke ligge under for Gud. Krigen har jo aldrig løst konflikter. Krigen har udviklet, eskaleret, styrket og skabt flere konflikter. And I think to myself, what a wonderful world. Jeg vil ikke være soldat, bestemte jeg. Er du fejl? Vil du ikke forsvare dit land? Vil du ikke forsvare din familie? Verden forandrer sig jo ikke, fordi vi sætter os en stund og synger og fortæller historier, men vi gør måske noget for os selv. Ja, den bro, som godt kan bære dig. Ja, den havn, som giver dig ly. Skal vi have fred på jorden? Selvfølgelig skal vi det. Det kommer bare aldrig til at ske. Måske ikke, men vi skal da holde fast i håbet, eller... Og indimellem, så blev han grebet af febervildelse og rejste op og kommanderede til hest, til hest! Vi er med til en aften med sange og fortællinger på Studenterhuset i Odense. Pludselig stoppede musikken brat, og der blev knasen og uro på kanalen, og så kom der stemmer. Præsident John F. Kennedy var blevet skudt i en by, der hed Dallas, og han var død. Min far han sagde, det var det værste, der kunne ske. Bare der ikke bliver krig igen. Så det kom jo ud fra den situation, ikke? Altså, at vi er rigtig mange, som er ængstelige og nervøse i øjeblikket over, at verden er i krig igen, ikke? Altså, det er krig i Europa, ikke? Altså, så vi ligesom, altså, så vi ikke bare giver slip for frygten og usikkerheden, men også samler os og synger sammen. Der er masser af gamle fredssange, ikke? Altså, så synger vi, og så fortæller vi historier, og sådan, som ligesom skaber det der rum af, at fred faktisk er en mulighed, som mange af os jo har brug for. Fortælleren Jens Peter Madsen er gammel nok til at huske, hvor overvældende det var, da de sort-hvide fjernsyn bragte Vietnamkrigens rædsler direkte ind i folks stuer tilbage i 60'erne. Hver aften så var der TV-avis, og jeg måtte godt se TV-avis, sagde far. Og vi var slet ikke vant til at se så mange billeder. Der var krig i Vietnam. Jeg husker det der billede af børn, der flygter hen ad en vej, og nabalen bomber, der springer i baggrunden, og store armerede amerikanske soldater, som løber hen ad vejen. Det ramte mig hårdt. Er ikke bange, mit barn. Jeg tager dig i min favn. Der findes en vej i mørket, i tågerne og tørken. Men jeg tænker på, at natten bliver til dag. Og så var det ikke kun Vietnamkrigen, men også en nærværende frygt for en ubærlig atomkrig, der var med til at præge Jens Peter Madsens ungdom. Jamen, det har den jo helt fra starten omkring 60'erne, hvor man jo snakkede om det, og udsendte den blå brochure, ja. Og man skulle kravle ned under bordet, hvis bomben den sprang, ikke? Altså. Men altså,
det er jo en reel fare, ikke, som vi er i, når man nu snakker om, ikke, altså, og kan beskrive, hvor farligt det er i den her krig, ikke, så må man jo også sige, at Rusland har kæmpe arsenaler af atomvåben. Og hvorfor skulle de ikke bruge dem, hvis de var truet af et nederlag? Altså, det sidder i hvert fald stærkt i blodet på mig. Ja. En frygt for det. Og det var jo det var også den historie, jeg har fortalt fra min barndom, at min far altid sagde, åh, bare der ikke bliver krig igen. Jens Peter Madsen har igennem årene skabt en række fortællinger om krigens nærvær, men når han nu tager ud med Fred på jord sammen med musikeren Palle Krabbe. How many roads must the man walk down before you can call a man? And how many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Så kan man også høre en række fredssange af lidt ældre dato, blandt andet Bob Dylan's Blowing in the Wind og Donovan's Universal Soldier. He's fighting for democracy, he's fighting for the rights. He says it's for the peace of all. He's the one who must decide who is to live and who is to die. And he never sees the writing on the wall. Selvom der hele tiden er gang i krige og voldelige konflikter et eller andet sted på kloden, så har der ikke været noget, der ligner på dansk jord eller tæt på siden 2. verdenskrig. Og når danske soldater har været involveret i kamphandlinger, har det fundet sted langt væk i fjerne lande, hvor det måske ikke har været så påtrængende at skulle tage stilling som helt almindelig borger. Men da Rusland angreb Ukraine i 2021, kom krigen pludselig meget tættere på. Den ramte et land med grænser til EU, og et stort antal flygtninge, der umiddelbart ligner os selv, mere end de, der ellers er kommet hertil de sidste mange år. Og da krigen i Ukraine er tættere på en andre krig, så har den også fyldt meget mere og i længere tid i vores medier end andre krige. En krig, der også har gjort det sværere ikke at tage stilling til. Nogen må stoppe op. Jeg tænker også på, når jeg nu ser Mette Frederiksen grine sammen med den ukrainske præsident, ikke? Så tænker jeg også, hvad tænker hun egentlig på om aftenen, når hun skal se Alexa til at sove? Ikke? Tænker hun på sine børn og børnebørn? Hvad er det for en tilværelse, de skal få? Når man kigger på os mennesker, så fylder krigen jo meget i vores opmærksomhed. Men i virkeligheden, så er vi jo alle sammen rigtig gode til at leve i fred med vores medmennesker. Og vi har det jo selv bedst, når vi lever i fred med vores medmennesker. Ikke? Men det er som om, at det bliver sådan fuldstændig glemt, at man faktisk kan løse også svære politiske konflikter med fredelige midler. Men det har man jo gjort. Vi lige ved at rejse i Sønderjylland, i Sydslesvig, altså, og fejre 100 år for genforeningen. Og det er jo også en proces, og der er jo stadigvæk modsætninger. Men folk finder jo veje og lever sammen. Jeg vil ikke være soldat, bestemte jeg. Og dengang, så var det usædvanligt der i Jylland, hvor jeg kom fra. For der sagde man nemlig, at jeg glæder mig til, at militæret de får fat på dig, så skal de nok få dig rettet af. Siger Jens Peter Madsen, der i en ung alder selv valgte at blive pacifist og militær nægter. Og så sagde han, er du fej? Vil du ikke forsvare dit land? Vil du ikke forsvare din familie? Ja, men jeg synes ikke, det handlede om det. For jeg havde bestemt mig for, at jeg ikke ville bære våben. Jeg ville ikke være soldat. Jeg var 15 år. And people in the street
round and round. Fred på jord, der her fortælles og synges på Studenterhuset i Odense, kan opleves i mange forskellige sammenhænge. Hvis man bestiller et arrangement med fortælleren og troubaduren, Jens Peter Madsen og Palle Krabbe, på hjemmesiden jenspetermadsen.dk. Det er et tilbud om at være sammen om fredens mulighed, altså at synge sammen med os og lytte til historier, som på en eller anden måde ligesom kan tænde håbet også hos den enkelte. Og vi har jo alle sammen rigtig mange erfaringer med det der med at leve i fred med andre mennesker. Men det er som om, vi glemmer det, når vi sidder derhjemme og kigger på fjernsynsskærmen og ser, hvordan at kampvognen de ruller hen over scenen. Det er jo det der. Det er det der behov, vi har som mennesker. Og den har de jo alle. Det har jo de ukrainske kvinder jo også, når de sidder med deres børn og tænker på, at manden er i krigen. Altså det er manden, som sidder derude i skyttegraven, han ønsker så også kun, at krigen stopper. Nu. Inden jeg bliver ramt. Spørg mig, min ven. Kun vinden giver dig svar. Du spørger, kun vinden giver dig svar. Og så skal det handle om et kvindenetværk af fynske musikere, som under navnet Lunars har arbejdet sammen på forskellige måder siden 2017. Blandt andet tilbage i 2021, hvor nogle af dem gav små intime koncerter på locations som Havecenteret Stige Blomster og Café Bronx i Bolbro. Mænd og kvinder har tit lidt forskellige tilgang til tingene, som også skaber en dejlig dynamik, men det er også fedt at være sammen med kvinder, og så bruge det. Gruppen er også rigtig god til lige at give det der skub til at sige, ah, det kan du godt. Og det er det, som jeg synes skaber en virkelig, virkelig fed dynamik og stemning. Vi er med til små intime koncerter på særlige locations som Havecenteret Stige Blomster og caféen Bronx Kaffe og Crea i Bolbro. Musikken leveres af det fynske musikkollektiv Lunars, der har set det særlige koncertformat som en start på igen at komme ud og spille efter en lang, lang coronapause, men også en mulighed for at prøve nye koncertformer. Det er en koncertform, som er mere og mere populær, og som også er dejlig at være i. At man sidder sådan lidt mere, man har lidt mere interaktion med publikum, og publikum bliver en medspiller på en anden måde, så der bliver meget mere den der ping-pong, og der er sådan noget med også at spille sådan mere halvakustisk, som giver en meget dejligt og intimt atmosfære, når vi spiller. Altså, konceptet blev jo skabt i corona, under corona, så det skulle jo passe til coronaens restriktioner og i det formater, der kan lade sig gøre lige nu. Og så havde vi også det her ønske om at give nogle af de steder, som ikke har så mange midler,
give dem en oplevelse, give dem nogle koncerter, og kunne samles igen faktisk også, altså efter oplukningen. At man har mulighed for at mødes, og også at finde ud af, hvem det er, der bor i ens lokalmiljø. Det er jo også spændende. Lunars, der har sammensat sit navn efter det italienske lunar, der betyder månen, og det latinske ars, der betyder kunst, er som nævnt et kollektiv eller netværk af overvejende kvindelige fynske musikere, der har arbejdet sammen på forskellige måder siden 2017. Eller er det så frit, at det end er skidt? Det har skabt et forum, hvor vi kan mødes på kryds og tværs. Og samtidig så er det sådan, det er et meget åbent forum, så man skal ikke forpligte sig til noget. Man har ligesom mulighed for at være med, hvis man kan, og hvis man ikke kan, så er det helt okay. Så derfor så vores møder, de består tit af, at vi mødes en kerne af os, og andre gange så er der nogle nye med. Og det er det, som jeg synes skaber en virkelig, virkelig fed dynamik og stemning. Fortæller Liv Vester Larsen om betydningen af fællesskabet i Lunars, der selvom det oprindeligt ikke var tænkt som sådan, er blevet et netværk, hvor det primært er kvindelige musikere, der bruger det. Det er sjovt, fordi det er jo faktisk ikke skabt som primært for kvinder fællesskab. Det er det blevet. Fordi vi havde nemlig en snak om, skal det være for kvinder eller for mænd, eller skal det være for begge dele? Eller hvad er det ligesom? Fordi vi startede jo som et kvindefællesskab. Men det er det blevet. Fordi vi har haft snakken, skal vi have mænd ind over det? Men det er ligesom aldrig rigtig blevet til det. Remember the sound I found inside my head, replacing fears with silence instead. Please don't give up, and please don't give in. Det her kvindefællesskab, det kan ligesom noget, ligesom et mandefællesskab også kan. Man kan bare få snakket om forskellige ting. Hvordan er det for eksempel, jeg har lige fået barn, hvordan kommer jeg på turné med det her barn, og hvordan har I andre gjort med at sidde på scenen, og så kan I høre, at jeres barn er ked af det, I ved, at I skal ned og amme, og sådan nogle ting. Jeg skal til lydprøve, kan vi bare tåle at høre høje lyde? Og det, altså, der er mange sådan nogle ting, som kommer på banen, og at vi alle sammen spiller rigtig meget sammen med mænd, og nyder også det, men der er et eller andet også specielt ved at få lov til at gå ind i det her kvindeunivers og snakke. Ikke, selvfølgelig ikke kun om børn, men også hvordan man griber tingene an. Fordi min idé er i hvert fald, at mange mænd og kvinder har tit lidt forskellige tilgang til tingene, som også skaber en dejlig dynamik, men det er også fedt at være sammen med kvinder, og så bruge det. Og så har fællesskabet og netværket i Lunars også været med til at åbne øjnene for, at man ikke behøver at flytte fra Odense og Fyn for at være noget ved musikken. Jeg har altid synes, at bo i Odense var lidt sådan som at bo på en banegård. Hvor det er sådan lidt til og fra. Jeg har turneret meget i udlandet, og så har jeg turneret i andre byer i Danmark. Men jeg har nærmest ikke spillet koncerter i Odense. Det er først inden for de sidste 3 år eller sådan noget, jeg er begyndt på det. Og det er virkelig, virkelig rart. Altså at komme til det punkt, hvor jeg begynder at bruge byen, bruge kulturen, eller at spille med nogle af dem, der også er her, der laver musik, og laver kultur her i byen, og begynder at kende dem. Så det har Lunars absolut også været med til, fordi det har skabt et forum, hvor vi kan mødes på kryds og tværs. Siger Liv Vester Larsen, der har haft glæde af Lunars på flere måder. Lunars har gjort, at nu ved folk, der er en, der bor her.
der spiller violin for eksempel. Så nu bliver jeg nogle gange hævet fat i, og det er virkelig dejligt. Og jeg synes også, det går begge veje, fordi jeg hiver også fat mere i folk, der bor i byen, og tænker, hvis man skal sige det sådan lidt fra et bæredygtigt perspektiv, så er det jo fedt at bruge lokalmiljøet. Altså bruge lokalt, de lokale musikere, de lokale kræfter, der er i byen. I stedet for, at man skal ud og hyre nogen ind, som så skal køre helt vildt langt for at komme herned. Eller omvendt, man skal køre rigtig langt for at komme derhen. Så det er jeg blevet meget bevidst om. Well, it's dark in the city. I've lost my pride. The lights on the streets hide the stars from my eyes. It's been a long time coming, but I know change is gonna come. Og så var det ikke kun hos Stige Blomster og Bronx Kaffe og Krea, hvor det var muligt at opleve Lunars i starten af maj måned. Der var også intimkoncerter på henholdsvis Senderumgård og Bakkegården i Højby. Og sidste spørgsmål i denne omgang må være, om det er et koncept, der er værd at bygge videre på den anden side af coronaen. Jo, altså vi har lavet det som et pilotprojekt faktisk. Så vi har tænkt med tanke på, at det skal vi have lov til at gøre igen, hvis vi har lyst til det. Så det er jo nok noget med, at vi tager sådan en lille evaluering med dem, der har været med, og sådan, hvad har været godt og skidt. Og så ud fra det, så er det klart, altså jeg tænker det er helt klart, at vi alle sammen gerne vil ud igen. Også det her med, at vi har ligesom gjort som dogme, at vi skulle ikke spille sammen med nogen, som vi har spillet med før, hvis det kunne lade sig gøre. Og det var det, der var svært at få puslespillet til at gå op. Men jeg synes faktisk, det lykkedes på en rigtig fin måde. Fordi vi har ligesom fået skabt, nogen har jeg måske spillet sammen, men der er også mange, der ikke har. Ja. Og det skaber en eller anden speciel energi, som er virkelig, virkelig fed. Når man skal stå på scenen sammen med nogen, som man beundrer, og man måske har kendt for nogle ting, og så får man lov til også at spille sammen med dem. Det synes jeg har været mega fedt. Vi er i hvert fald vildt tændt af det alle sammen. Vi synes, det har været fantastisk at være med i. Så vi håber, det kan lade sig gøre igen. Men det er lidt svært i kulturlivet i Danmark at få folk til at komme og så høre sådan noget musik, som folk ikke kender. Og sådan. Men sådan er kulturlivet i Danmark. Men vi vil rigtig gerne gøre det igen. Og nu skal vi have græs under fødderne og ægte festivalstemning ind i stuen, for som en slags opvarmning til den skæve festival, der finder sted på torsdag den 19. september, og en festival for mennesker med fysisk og psykisk handicap, der viser vi her reportagen fra sidste års festival, der fandt sted i Nyborg, og som både havde John Mogensen Jam og Candice Johnny på programmet. Der i det fjerne lyser din stjerne. Vi er med til Handicapfestival Musik på Planen, der i år afholdes i Nyborg. Den er super hyggeligt. Så ja, den er godt musik, så den foregår herude. Hvad er det, du venter på? Jeg venter bare på John Mogensen. John Mogensen kommer også? Jeg kommer nu. Ja, noget galt i Danmark, dybel mølle maler ind af 11 til. Festivalen er arrangeret af AOF Center Odense og Fyn og er målrettet mennesker med fysisk og psykisk handicap. Og som enhver anden festival bød den på masser af socialt samvær, mad, musik og dans.
fysisk og psykisk handicappede, de føler sig ofte udenfor i de traditionelle festivals. Og så tænker vi, det er ikke godt at føle sig udenfor. Alle skal føle sig inkluderet, og det vil vi gerne hjælpe med til. Så derfor arrangerer vi den fest her, festival. Og det er ikke en fest, det er en festival. Fortæller leder af AUF Odense og Fyn, Gitte Overgaard, som også fik hjælp af frivillige kræfter under tirsdagens festival. Jeg henter sodavand og øl, hvis det mangler. Min rolle det er, at jeg er frivillig der, og det vil sige, at det er min opgave at gå rundt og sørge for, at jeg er med på noget af her affaldshold. Det betyder, at det er mig, der skal gå rundt og sørge for, at urealerne ser ordentligt ud, og alle vores affaldsstativer ikke står overfyldt og sådan noget. Den første handicapfestival blev holdt tilbage i 2021 i Munkebo, i kølvandet på coronaen og med støtte fra en af de mange coronapuljer med det formål at give et boost til mennesker med handicap, der havde været særligt ramt af nedlukninger og restriktioner. Vi startede jo efter corona, hvor vi holdt den første festival i Munkebo, fordi at der var rigtig mange handicappede, der havde følt sig isoleret under corona. Og så fik vi penge til ligesom at hjælpe med at løfte dem ud i fællesskabet. Og jeg synes på en måde, det er bare vokset og vokset. Siden da er festivalen blevet en tilbagevendende begivenhed, en tradition. Og i år blev den så holdt i Nyborg, hvor programmet bød på blandt andet musik fra John Mogensen Jam. Og så det helt store trækplaster, Candice Johnny. Hvad har du lige fået der? Candice. Jeg er klar til Candice. Ja, jeg er kæmpe fan. Er du kæmpe fan? Kæmpe. Så er det her, vi synger og siger. La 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 la. Det var en fest, og både arrangører og festivaldeltagere håber på, at der kan blive endnu en handicapfestival igen til næste år. Vi sælger ikke billetter nok til, at vi kan få det hele finansieret, så vi skal ud og søge fonde. Så det er en forudsætning, det er, at der er nogen, der vil spytte kassen. Så hvis der nu er nogen, der ser det her, som har lidt til overs på deres konto, så smid det ind til os, så vi har noget at starte op på til næste år. Jamen altså, hvis kommer der en der igen næste år, så hopper vi på igen. Så synger vi! Anton, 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 Anton! Kom, hol das, lass so raus. Vi spiller Kango Mundiana. Vi alten und die Wette. Ohne rast und ohne Ziel. Hast du mit dem Singen? Den igen den masse far. Kom, hold os, lad os du raus. Så vi bare erste mal. Dette års festival finder som sted nævnt på torsdag den 19. september fra kl. 10 til kl. 15 på markedspladsen på Langeskov Krammermarked. Og det var så, hvad vi valgte at vise i den her udgave af Odense Min By. Men husk, vi kan ses igen og igen her på kanalen. Jeg håber, du har lyst til at se med. Så på gensyn. Hej.